Stine, og jeg er medstifter af Alternativet. Og har så været med helt fra starten. Og helt fra starten har der været mange af vores følgere og vores medlemmer, som har interesseret sig for hele den her borgerløsdiskussion. Og grunden til, at vi har det, det er jo fordi, som vi også siger i Alternativet, vi bliver nødt til at forestille os en helt anden fremtid. Og hvorfor skal vi det? Jamen det skal vi jo, fordi vi ser ind i en fremtid, som er under kraftig forandring, og som vi også er nødt til at forandre. I øjeblikket er det jo sådan, at økonomisk vækst er det altafgørende. Og det er økonomisk vækst på bekostning af klima og miljø, og på bekostning af mennesker. Og det med, at det er på bekostning af klima og miljø, det tænker jeg, der ved I allerede, hvad det er, jeg mener. Det, jeg mener med det, det er jo det der med, at vi forbruger mere, end jorden kan nå at genopbygge. Og det vil sige, at vi er inde i hele den problemstilling omkring, at det bliver varmere og varmere på kloden. Og hvis vi ikke finder ud af at lave et forbrug, som er cirkulært, så vi ikke forbruger for meget, jamen så bliver vi, så går det den rigtig forkerte vej. Og det vil sige, for at løse den problemstilling, så er det jo, at vi skal tænke i, jamen, hvordan skal vi fremadrettet på en anden måde, hvordan skal vi transportere os på en anden måde, hvordan skal vi også leve på en anden måde, hvordan skal vi arbejde på en anden måde. Altså, hvad er det for et fremtidigt samfund, der skal til, for at det går op i en højere enhed, at vores levemåde ikke sker på bekostning af miljøklima. Og når jeg så også siger, at i øjeblikket sker det også den økonomiske vækst og den måde, vi lever på, på bekostning af mennesker, jamen så er det jo fordi, vi kan se, at der er flere og flere mennesker, der blandt andet ikke kan få livet til at hænge sammen. Der er 900.000 danskere, der siger, at de ikke kan få arbejdsliv og familie til at hænge sammen, ifølge familie- og arbejdslivskommissionen. Det er altså rigtig, rigtig mange mennesker. Og vi ved, at der er rigtig mange, blandt andet unge kvinder, som har store psykiske problemer, spiseværing, skærer i sig selv, og vi har rigtig mange stressede. Altså i dag er det sådan, ifølge Stressforeningens tal, og det er så fra sidste år, at 35.000 danskere hver dag melder sig syge på grund af stress. Og det vil sige, at der er altså et eller andet, der ikke fungerer. Og er borgerløn så løsningen på det? Jeg synes jo, at borgerløn er et super interessant perspektiv. For udover de ting, jeg siger her, så ser vi altså også ind i en verden, hvor man kan kalde kapitalen samles på færre og færre hænder. Og det gør den, fordi det, der skal til for at blive en meget global virksomhed, det sker meget, meget, meget hurtigere, end det gjorde for bare 10 år siden. Og det gør det jo på grund af den teknologiske udvikling. Og det vil sige sådan noget som Google, Amazon, i løbet af no time, så er de dominerende på markedet. Og i virkeligheden uden at skulle bruge ret mange mennesker. Så hvordan sikrer vi, at vi alle sammen har et fornuftigt liv, hvor vi lever og arbejder med nogle ting, som interesserer os? Og hvordan sikrer vi, at de færre og færre og færre hænder, som der er behov for, som der jo er rigtig mange tænketanke, der siger, at bare fremadrettet, så er der 800.000 arbejdsfunktioner, ikke nødvendigvis jobs, men funktioner, der forsvinder. Hvordan sikrer vi, at de mennesker har noget fornuftigt at give sig til, enten på et arbejdsmarked eller uden for et arbejdsmarked? Og hvordan sikrer vi, at de her mennesker ikke kommer til at leve i fattigdom? Og hvordan sikrer vi, at vi har et fremadrettet velfærdssamfund, som vi alle sammen føler, vi kan tage del i og være en del af? Den her konference, og nu stopper jeg, den her konference, synes jeg er rigtig, rigtig interessant, fordi det er den første gang, hvor vi prøver at løfte os op og sige, nu forestiller vi os så, at vi har borgerløn. Så vi skal ikke sidde og diskutere, hvilken model skal det være, og
Hvor mange penge skal der til? Nej, vi løfter os altså et niveau op og siger, nu forestiller vi os, at der er borgerløn. Hvordan tror vi så, samfundet vil se ud? Det er hensigten med dagen i dag. Så vi skal ikke sidde og diskutere for eller imod. Vi prøver at løfte os op. Det er, at vi havde et politisk formøde i søndags, hvor borgerlønsgruppen har lavet en vision omkring borgerløn, som jeg kan sige, nu er blevet vedtaget i Alternativet. Og det betyder, at nu kan vi for alvor stå og sige, at Alternativet arbejder med borgerløn. Og så arbejder vi videre med alle de svære spørgsmål, som så er præcis, hvordan skal det så se ud? Hvordan skal det skrues sammen? Men nu har vi i hvert fald fået en mandat til, at vi får alvor at arbejde med, og det er jeg rigtig, rigtig, rigtig glad for. Ha' en rigtig god dag.